Det havde begyndt at regne let uden for vinduet til Sloane Ridleys kontor. En dæmpet tromming, som dannede et beroligende bagtæppe til lyden af hendes fingre, som dansede over tastaturet. Hun havde netop afsluttet en rapport for en klient, som havde mistænkt sin mand for utroskab. Mistanken viste sig at være berettiget. Manden havde mødt samme kvinde på samme hotel hver torsdag i 6 måneder. Det var slike sager, Sloane havde specialiseret sig på. Sager, som afdækkede den mørkere siden af kærlighed og ægteskab. Hun havde set det hele før, så mange gange, at det næsten føltes rutine. Men det var noget med dagens dato, som fik Sloane til at reflektere mere end vanligt. Det var hendes 6. bryllupsdag med Thatcher. 6 år med en mand, hvis forretninger altid havde været omgivet af et slør af hemmeligheder. 6 år, hvor hun havde valgt at ikke stille spørgsmål, ikke grave dybere, til trods for at hendes instinkter, de samme instinkterne, som gjorde hende til en udmærket detektiv, viskede, at noget ikke stemte helt. Sloane tog af se de elegante brillerne og massede næsebroen. Hun skulle møde Thatcher for middag om nogle timer på den dyre restauranten, han havde reserveret for anledningen. Han havde lovet en overraskelse, noget specielt for åmarkerdagen. Kanskje en ny smykke, tænkte hun, eller billetter til en eksotisk ferie. Det var slike gaver, Thatcher plejede at give. Altid luksuriøse, altid imponerende. Lyden af dørklokken brød hendes tankespind. Hun så på klokken på kontorvæggen. Klokken var 4 på eftermiddagen, og hun havde ingen aftaler i kalenderen. Sloane satte brillerne på igen, gladte ud den stramt tilknyttede håret og rettede på den lyseblå blusen, før hun trykkede på intercom-knappen. Ja, undskyld forstyrrelsen, fru Ridley, svarede receptionisten hendes, men det er en klient her, som insisterer på at se dig. Hun siger, det er en hastesak. Sloane sukkede lavt. Har hun en aftale? Nej, men det var en kort pause. Hun tilbyder at betale dobbelt af standardsatsen din for en umiddelbar konsultation. Dette vækkede Sloanes interesse. Hendes gebyr var allerede betydelig. Send hende ind. Døren åbnede sig, og Sloane følte umiddelbart en ændring i atmosfæren i rummet. Kvinden, som trådte ind, var rundt 56 år gammel, men bare sin alder med den type elegance, som bare kommer fra en kombination af god genetik og endda bedre økonomi. Hun var iført en enkel, men åbenbart skræddersyet dressjakke over en cremfarvet silkebluse, med en diskret perlekæde, som fangede lyset på en subtil måde. Hendes sølvgrå hår var sat op i en stram, men alligevel feminin knude, og ansigtet hendes var mærkeligt afslappet for nogen, som søgte hjælp fra en utroskabsdetektiv. Vær så god, tag plads, sagde Sloane, og gestikulerede mod den komfortable stolen foran skrivebordet sit. Tusind tak, svarede kvinden med en myg, raffineret accent, som afslørte hendes franske oprindelse. Jeg værdsætter, at du tager imod mig uden aftale. Jeg er Delphine Moreau. Sloane kendte umiddelbart ikke navnet. Delphine Moreau var en velstående forretningskvinde, kendt for sit omfattende ejendomsimperium, som strakte sig over flere kontinenter. Hvad kan jeg hjælpe dig med, fru Moreau? Spurgte Sloane og tog automatisk frem en notatblok. Delphine placerede en elegant skinvæske på fanget sit. Jeg har nylig mødt en mand, begyndte hun, med en stemme, som balancerede mellem professionel bestemthed og personlig sårbarhed. Vi mødtes på en forretningskonference for 3 uger siden. Han er fascinerende, intelligent, charmerende, kultiveret. Hun stoppede et øjeblik. Et lille smil, som spilte i mundvigene hendes. Han hedder Wade. Wade Thompson. Sloane klarede at holde ansigtet udtryksløst, men indvendigt frøs hun til. Wade Thompson. Det var et af pseudonymerne Thatcher brugte, når han jobbede på specielle projekter. Projekter, han aldrig diskuterede med hende. Delphine fortsatte, tilsyneladende ubemærket af Sloanes kortvarige stivhed. Vi har mødtes flere gange siden da. Han er opmærksomheden selv. Sender mig blomster, husker mine favoritbøger, lytter når jeg snakker på en måde få mænd gør, men her sænkede Delphine stemmen.
Det er nogle uregelmæssigheder, som bekymrer mig. Uregelmæssigheder. Gentog Sloane, taknemmelig for, at hendes år med erfaring tillod hende at opretholde et professionelt ydre, mens hendes personlige verden begyndte at vakle under fødderne hendes. Han forsvinder nogle gange i dagevis. Ubesvarede tekstmeldinger, aflyste planer i sidste øjeblik med vage undskyldninger om arbejde. Delfine lente sig fremover. Øjnene hendes, en dyb blåfarve, som mindede om havet på en klar dag, mødte Sloanes. Og det, som er mest mærkeligt, til trods for alle tegn på interesse, har han aldrig gjort et fysisk fremstød. Ikke engang et kys. Han siger, han ønsker at vente på det rette øjeblikket. Delfine trak frem telefonen sin fra væsken. En mand så charmerende, så sofistikeret, fortsat single. Mit instinkt fortæller mig, at noget ikke stemmer. Jeg mistænker. Hun stoppede, som om ordene var vanskelige at udtale, at han kanskje er gift. Kan jeg se et billede af ham? Spurgte Sloane. Stemmen hendes bemærkelsesværdig stødte gitt omstændighederne. Delfine nikkede og rakte over telefonen sin. Og der, på den højopløselige skærmen, var Thatcher, hendes Thatcher, smilende bredt, med armen løst rundt Delfines skuldre mod baggrunden af det, som så ud som en eksklusiv bar. Han bar den blå skræddersydde dressen, Sloane havde givet ham som bursdagsgave forrige år. En bølge af kvalme steg op i Sloanes strupe, men hun pressede den ned med den jernviljen, som havde gjort hende til en af byens mest eftertragtede privatdetektiver. Hun returnerede telefonen til Delfine med et professionelt nik. Jeg forstår din bekymring, fru Moreau, sagde hun. Mønstret, du beskriver, er desværre noget, jeg har set før. Delfine sukkede dybt. Jeg frygtede det. Vanligvis vil jeg bare have afsluttet forholdet ved første tegn på mistanke. Men det er noget med Wade. Han virker så oprigtig, når vi er sammen. Hun åbnede væsken igen og tog frem en konvolut. Jeg ved, at dine tjenester normalt koster en betydelig sum, men jeg er villig til at betale $50.000 for en grundig efterforskning. Jeg trænger at vide med sikkerhed. $50.000. Nævnt med samme tilfældighed, som nogen ville snakke om småpenge til kaffe. Det var mere end det Sloane vanligvis tjente på 3 måneder. Det er en betydelig sum, sagde Sloane forsigtig. Ikke for mig, svarede Delfine enkelt, og ikke for den mentale freden, det vil give mig. Enten vil jeg få vide, at mine mistanker er grundløse, eller... Hun trak på skuldrene med en elegance, som bare europæere virkelig mestrer. Jeg vil undgå at investere mere af mig selv i noget, som aldrig kan blive ægte. Sloane kendte vægten af beslutningen, hun nå stod overfor. Dette var ikke bare en potentiel klient. Dette var en kvinde, som var involveret med hendes egen ægtemand. Den etiske ting ville være at afsløre konflikten og afvise sagen. Men der ville Delfine bare gå til en anden detektiv, og Sloane ville miste chancen til at forstå akkurat, hvad Thatcher drev med. Jeg påtager mig sagen din, hørte Sloane sig selv sige, og accepterede konvolutten. Jeg kan begynde efterforskningen umiddelbart. Delfine smilte. Lettelse strålte fra ansigtet hendes. Tak. Du ved ikke, hvor mye dette betyder. Nej, tænkte Sloane, idet hun tog Delfines visitkort og fulgte hende til døren. Du har ingen anelse. Efter at Delfine havde gått, sank Sloane ned i stolen sin igen. Hændene hendes skælv nå, da hun ikke længere måtte opretholde facaden. Telefonen hendes løste op med en melding fra Thatcher. Glæder mig til at se dig i kveld, elskling. Har en speciel overraskelse til dig. 3. Sloane stirrede på meldingen. En kald. Bestemt følelse erstattede det første chokket. Hendes ægtemand havde pågående forhold med andre kvinder. Kanskje ikke fysiske forhold, men ligevel forhold baseret på løgner og bedrag. Og nu havde hun $50.000 for at afsløre hele sandheden. Hun svarede på meldingen, glæder mig også. 3. Og begyndte så planlæggingen af den mest uvanlige efterforskningen i sin karriere. Overvågning af sin egen ægtemand. Regnet udenfor havde begyndt at falde tyngre nå.
som om himmelen selv ville vaske bort alle illusioner, alle løgner og afdække den nakne sandheden under. Middagen den kvelden var en studie i selvbeherskelse. Sloane sat på tværs af bordet fra Thatcher på den luksuriøse restauranten, observerede hans perfekte smil og den lette måden, han snakkede om sin dag på. Hun havde altid beundret hans evne til at charmere alle rundt sig. Kellnere, bartendere, tilfældige forbipasserende. Det var noget magnetisk ved Thatcher Wade, som trak folk til ham. Hun havde selv faldt for det for 6 år siden. Du er stille i kvælt, kære, sagde Thatcher, mens han fyldte glasset hendes med mere af den franske vinen, som kostede mere end, hvad mange tjente på en uge. Tung dag på jobben? Sloane tvang frem et smil. Bare det vanlige. En kone, som mistænker manden for utroskab. Og var han det? Thatcher løftede et øjenbryn, virkede oprigtigt interesseret. De er altid det, svarede hun, og mødte blikket hans uten og blunke. Han lå, den rige, dybe lyden, som havde fået hende til at føle sig tryg en gang i tiden. Det er derfor, jeg elsker dig, Sloane. Altid så klarsynt. Han hævede glasset i en skål. Til 6 år med perfekt ægteskab. Til sandhed, svarede Sloane, og klinkede glasset mod hans. Senere, da de kom tilbage til sit elegante rækkehus i den fashionable delen af byen, overrakte Thatcher hende en liten fløjelsesske. Inde lå et diamantarmbånd, som glitrede i lyset fra stuelampen. Hvidt guld og diamanter, forklarede han, og fæstede det rundt håndleddet hendes. For at matche øjnene dine. Sloane studerede armbåndet, vurderede dets værdi til mindst $10.000. Hun lurte på, hvor mange andre kvinder som Delphine, som havde finansieret slike gaver gennem årene. Det er vakkert, sagde hun, og kyssede ham på kindet. Tak. Den natten, efter at Thatcher havde sovnet, snek Sloane sig stille ud af sengen og gik til hans hjemmekontor. Hun vidste passordet til datamaskinen hans. Det var fødselsdagen hendes, noget som nå føltes som en bitter ironi. Hun begyndte at gennemgå filene hans metodisk, tog billeder af alt, som kunne være vigtigt med telefonen sin. 5:00 om morgenen, da himmelen udenfor begyndte at lysne, havde Sloane opdaget første spor af Thatchers system. Wade Thompson var bare et af flere pseudonymer, han brugte. Det var også Alexander Pierce, Jonathan Blake og mindst 3 andre identiteter, alle med sine egne kreditkort, bankkontorer og til og med skatteinformation. Hver identitet syntes at være knyttet til forskellige forretningsventurer, eller rettere sagt forskellige kvinder. Da Thatcher vågnede og gjorde sig klar til at drage på det, han kaldte et forretningslunchemøde, fulgte Sloane sin vanlige rutine. Lavede kaffe, kyssede ham farvel, ønskede ham en god dag. Alt, mens hun skjulte den voksende harmen, hun følte. Så snart døren lukkede sig bag ham, ringte hun sit kontor for at aflyse dagens aftaler og begyndte sin egentlige job. Først undersøgte hun Delphines baggrund. Delphine Moreau var enke, 56 år, med en estimeret nettoværdi på over $300 millioner. Hun havde bygget et ejendomsimperium fra grunden med fokus på luksusejendommer i storbyer verden over. Men det var noget andet, som fangede Sloanes opmærksomhed. Delphine var også en prominent filantrop, specielt dedikeret til at støtte kvindelige entreprenører i udviklingsland. Det gav pludselig mening. Thatchers typer var ikke bare velstående kvinder. De var kvinder med hjerter, kvinder som brød sig om at give tilbage. Lettere at manipulere, kanskje, fordi de var mere tilbøjelige til at stole på, til at se det bedste i folk. Sloane tjekkede GPS-sporeren, hun havde placeret under Thatchers bil for måneder siden. En standardpraksis i hendes yrke, som hun aldrig havde tænkt, hun skulle bruge på sin egen ægtemand. Han var ikke på restauranten, han havde nævnt, men ved en luksusboligblok i den nordlige delen af byen. I løbet af de næste 2 uger byggede Sloane metodisk sin sak. Hun fulgte Thatcher til møder med ikke bare Delphine, men også 2 andre kvinder, begge i 50-årene, begge velstående, begge alene. Hun fotograferede ham, når han gav dem gaver,
lå med dem over middager, og til og med holdt hænder med en af dem i en privat loge på operaen. Den samme operaen, han havde fortalt Sloane, at han hated, når hun havde foreslået, at de skulle gå. Men det mest forstyrrende fundet kom, da hun opdagede en lejlighed registreret under navnet Alexander Pierce. En elegant etrumslejlighed med udsigt over byen, indredet med dyre møbler og kunst. En ungkarspad, hvor han mødte disse kvinderne, spilte rollen som tilgængelig, emotionelt moden mand, som bare ventede på den rette. Parallelt med efterforskningen fortsatte Sloane og mødte Delphine for opdateringer på sagen. Et surrealistisk skuespil, hvor hun måtte lade, som om hun ikke allerede vidste alt. Og til hendes overraskelse begyndte hun at like den franske kvinde genuint. Ved hvert møde bragte Delphine små gaver. Franske makroner fra et specielt bakeri, en sjælden bog om detektivarbejde, hun havde fundet i en antikvariatsbutik. En gang til og med en liten blomstervase i Murano-glas. Fra Venezia, forklarede Delphine, da hun gav Sloane vasen. Håndblåst af en mester, som er over 80 år gammel nu. Jeg så fargen og tænkte på dine øjne. Det var den samme blågrønne nuancen, som Thatchers diamantarmbånd angiveligt skulle matche. Men i modsætning til hans gave, som føltes som en belønning for hendes tavshed, føltes Delphines gave som en ægte gest af taknemmelighed. Under en kaffepause efter 3 uger med efterforskning betrodde Delphine sig mere til Sloane. Ved du, sagde hun, mens hun rørte i sin cappuccino. Jeg byggede mit første ejendomsprojekt, da jeg var 28. Ret efter, at min mand døde. Folk sagde, jeg var gal. En ung fransk enke uden erfaring. Hun lå lavt. Men jeg havde ingenting at tabe. Og efter hvert, som jeg lyktes, opdagede jeg, at penge gav mig noget, jeg ikke havde forventet. Frihed, foreslog Sloane. Muligheden til at hjælpe, korrigerede Delphine. Jeg bygger nu rimelige boliger i 5 udviklingsland. Bærekraftige, vakre hjem for familier, som aldrig kunne drømme om at eje sin egen bolig. Hendes øjne lyste op. Penge er bare et værktøj, Sloane. Det, som virkelig betyder noget, er de menneskelige forbindelser, vi skaber. Denne generøsiteten, denne genuine godheden, gjorde Sloanes opdagelser bare endda mere smertefulde. For hun havde fundet bevis på, at Thatcher ikke bare planlagde at bedrage Delphine. Han havde gjort det med andre før. I et skjult dokument på hans hemmelige laptop fandt hun planer for noget kaldt Moreau Acquisition Strategy. En detaljeret plan for, hvordan man gradvis skulle opnå tilgang til og eventuelt tage kontrol over deler af Delphines forretningsimperium gennem en serie partnerskab og fælles investeringer. Mens bevisene håbede se op, blev spørgsmålet for Sloane ikke længere, om hun skulle konfrontere Thatcher, men når og hvordan. Og i mellemtiden fortsatte hun at spille rollen som den uvidende, hengivne konen, mens diamantene på håndleddet hendes føltes tyngre for hver dag, som gik. En kvæld, efter endda et forretningslunchmøde, spurgte Thatcher hende, om alt var i orden. Selvfølgelig, svarede hun med et smil, som ikke nåede øjnene. Hvorfor spørger du? Du har virket fraværende, som om du er optaget med noget. Bare en kompliceret sag, sagde hun, og holdt blikket hans. Men jeg nærmer mig en løsning. Thatcher smilte og kyssede panden hendes. Det er min jente, altid så dygtig. Den natten, mens Thatcher sov, sendte Sloane en tekstmelding til Delphine. Jeg har fundet noget. Vi må snakke. I morgen kl. 10 ved caféen. Regnet trummede mod vinduerne i den lille caféen, da Sloane ventede på Delphine næste morgen. Hun havde fortalt Thatcher, at hun havde et tidligt klientmøde. Noget, som teknisk set var sandt. Hun rørte fraværende i sin udrukne kaffe. Janen spændende med alle mulige udfald af samtalen, hun var i færd med at have. Da Delphine kom ind, elegant som altid i en enkel cremefarvet kåbe, vidste Sloane, at hun ikke kunne fortsætte skuespillet længere. Så snart den franske kvinde satte sig ned, sagde Sloane, jeg har opdaget noget, du bør vide. Manden, du kender som Wade Thompson, er min ægtemand, Thatcher Wade. Delphines øjne udvidede sig i chok,
Munden hendes åbnede sig lidt, men ingen ord kom ud. Det er mere, fortsatte Sloane, stemmen fast trods det tunge hjertet. Han er ikke bare involveret med dig. Dette er hans modus operandi. Han skaber falske identiteter, udvikler forhold til succesrige forretningskvinder, altid platonisk for at undgå at komplicere ting, mens han i virkeligheden planlægger at tage kontrol over deres ejendeler. Hun tog frem en tynd mappe fra væsken sin og lagde den på bordet mellem dem. Her er beviserne, jeg har samlet. Ikke bare om dig, men om tidligere ofre. Jeg fandt en Moreau Acquisition Strategy på hans datamaskine. Delphine så ned på mappen, men rørte den ikke. Hvorfor fortæller du mig dette? Spurgte hun, stemmen rolig på trods af omstændighederne. Du afslører din egen ægtemand. Fordi i 6 år har jeg været medskyldig gennem undladelse, svarede Sloane. Øjnene fyldtes med tårer, hun nægtede at lade falde. Jeg vidste inderst inde, at noget var galt med hans forretninger, men jeg valgte at ikke se. Luksusen vi delte, rejsende, smykkene, designerklæderne, alt var betalt med penge, han svindlede fra kvinder som dig. Og så mødte jeg dig, din venlighed, din generøsitet. Jeg kan ikke lade ham gøre dette mod dig. Hun trak et dybt åndedrag. Specielt ikke når jeg ved, at du bruger din formue til at hjælpe andre. Delphine var stille et øjeblik. Hendes blik intenst på Sloanes ansigt, som om hun søgte efter noget. Til slut strakte hun ud hånden og lagde den over Sloanes. Det sande bedraget, sagde hun mygt, er ikke det vi gør med vore kropper, men det vi gør med andres tillid. Du har ikke bedragt mig. Du har reddet mig. Sloane kendte tårerne, hun havde prøvet at holde tilbage nå trille ned over kinderne. Alle de årene, hun havde tilbragt med at opdage andres løgner, og likevel havde hun været blind for de, som var ret foran hende. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre nå, indrømmede hun. Det ved jeg, sagde Delphine med en pludselig bestemthed. Vi går til politiet. 2 timer senere satte de på den lokale politistationen, overleverte bevisene Sloane havde samlet til en efterforskningsdetektiv, specialiseret i økonomisk kriminalitet. Han bladede igen om dokumenterne med økende interesse, nikkede anerkendende til Sloanes grundige arbejde. Dette er imponerende, fru Ridley, sagde han. De fleste privatdetektiver sender os knapt brugbare bevis. De fleste privatdetektiver efterforsker ikke sine egne ægtemænd, svarede hun tørt. Detektiven så på hende med ny respekt. Det må have været vanskeligt. Du har ingen anelse. Efter at have givet sine formelle udtalelser og sine nødvendige dokumenter, stod Sloane og Delphine uden for politistationen. En tung stilhed mellem dem. Hvad gør du nu? Spurgte Delphine til slut. Sloane trak på skuldrene, pludselig usikker. Hendes professionelle liv var en ting. Hun havde altid været dygtig, altid kunnet stole på sine færdigheder. Men hendes personlige liv havde netop kollapset rundt hende. Jeg antager, at jeg drager hjem og begynder at pakke. Finder et hotel. Nej, Delphines stemme var bestemt. Det er ikke trygt. Hvis politiet ikke arresterer ham umiddelbart, vil han vide, at du har afsløret ham. Du kommer til at bo på mit hotel. Jeg kan ikke acceptere. Du tog $50.000 for at afsløre din egen ægtemand, for at redde mig fra et betydeligt større tab, afbrød Delphine. Lad mig i det mindste tilbyde dig et trygt sted at bo, mens dette opklares. Sloane kunne ikke argumentere mod denne logikken. Hun nikkede taknemmelig. På hotellet, et luksuriøst sted i centrum, gav Delphine hende nøglen til en suite. Ring mig, hvis du trænger noget, sagde hun. Jeg er bare 2 døre borte. Alene i suiten, med udsigt over byen, hun havde kaldt hjem i så mange år, kollapsede Sloane endelig. Tårerne, hun havde holdt tilbage hele dagen, strømmede nå frit. Hun gråd for årene, hun havde kastet bort. For kvinderne Thatcher havde svindlet før Delphine, for det livet, hun troede, hun havde, men som nå viste sig at være bygget på et fundament af løgner. Hun gråd til det ikke var flere tårer igen, og da, udmattet, faldt hun i en dyb, drømmeløs søvn.
Det var mørkt, da hun vågnede af højlytte banking på døren til suiten. Forvirret og desorienteret tjekkede hun klokken. Den var næsten 10 på kvelden. Hun havde sovet i timer. Bankingen fortsatte. Mere insisterende nå. Sloan nærmede se døren forsigtigt. Hvem er det? Det er mig. Thatchers stemme. Kald. Hard. Ikke den varme, charmerende tonen, han vanligvis brugte. Åbne døren, Sloan. Hendes hjerte begyndte at hamre i brystet. Hvordan havde han fundet hende? Thatcher, jeg tror ikke, det er en god idé for os at snakke nu. Åbne døren, eller jeg bryder den ned. Det var en farlig kant i stemmen hans, som hun aldrig havde hørt før. Sloan svælgede hardt. Hun vidste, han mente det. Med skælvende hænder låste hun op, men lot sikkerhedskæden forblev på plads. Åbnede døren bare nok til at se ham. Han så forfærdelig ud. Håret ugredt. Skjorten halvvejs åben. Øjnene blodskudte. Hvad i helvede tror du, at du gør? Snærrede han. Politiet var netop hjemme. De havde en ransagelsesordre. Jeg gjorde det, jeg skulle have gjort for længe siden, sagde hun, stemmen mere stødig, end hun følte se. Jeg afslørte sandheden. Sandheden? Lå han bittert. Hvilken sandhed? At du har spionet på din egen ægtemand? At du har snukket gennem mine private filer? At du har forrådt mig? Du bedræt mig først, svarede hun. Hver dag i 6 år. Han blunkede. Et øjebliks forvirring krydsede ansigtet hans, før han samlede sig igen. Jeg har aldrig været der utro, Sloan. Aldrig rørt en anden kvinde. Det findes andre måder at bedra på end fysisk, sagde hun. Du har bygget vort liv på svindel og løgner. Det var forretninger, snærrede han. Bare forretninger. Du har levet ganske komfortabelt på disse løgnene, har du ikke? Designervæsker, ferieture, det fine huset vort. Du stillede aldrig spørgsmål, når pengene strømmede ind. Skammen, hun havde følt tidligere, blev nå erstattet af sinde. Og det gør det greit. At jeg var uvidende gør mig medskyldig. Ja, men det undskylder ikke det, du har gjort. Du har manipuleret og svindlet sårbare kvinder. Sårbare? Han lå igen. En hard, kald lyd. De er multimillionærer, Sloan. Knapt sårbare. Delfine bruger pengene sine til at bygge boliger for fattige familier, sagde hun. De andre kvinderne, du har målrettet, gjorde de også gode ting med sin rigdom. For første gang så Thatcher ude af balance. Hvad ved du om de andre? Alt, svarede hun. Jeg har 6 års erfaring med at afsløre løgnere og bedragere, Thatcher. Troede du virkelig, jeg ikke kunne finde alle skelettene dine? Han pressede mod døren. Sikkerhedskæden strammede sig. Lad mig komme ind, Sloane. Vi trænger at snakke om dette. Som voksne. Nej, sagde hun fast. Du har ingenting at sige, som jeg ønsker at høre. Politiet vil finde dig snart nok. Virkelig? Han smilte. Et kaldt, beregnet smil, som sendte frysninger ned ryggraden hendes. Tror du, jeg ikke har planlagt for denne eventualiteten? Alt er gennem skatselskaber. Offshore-kontorer. De kan mistænke mig, men de kan ikke bevise noget. Og forresten, halvparten af tingene er i dit navn, kære. Du er like mig involveret, som mig i øjnene til loven. Sloan følte blodet fryse i årene. Han havde ret, indså hun. Hun havde signet dokumenter gennem årene. Dokumenter, hun knapt havde læst. Han kunne have impliceret hende på måder, hun ikke engang kunne forestille sig. Lad mig ind, Sloan, gentog han. Stemmen mygere nå. Vi kan fikse dette sammen, som vi altid gør. For et øjeblik, et svagt, forfærdeligt øjeblik, var hun fristet. Og gå tilbage til det livet, hun tjente, uanset hvor falsk det var. Men så huskede hun Delfines ansigt, da hun afslørte sandheden, det genuine chokket, sårbarheden og det retter den rolige bestemtheden. Nej, sagde Sloan, og lukkede døren i ansigtet hans. Det er over, Thatcher. Hans slag på døren genopstod hardere denne gangen. Du vil angre på dette, Sloan. Du har ingen anelse om, hvad du har startet. Sloan ignorerede truslene og ringte receptionen. Det er en forstyrrelse på gangen uden for min suite, sagde hun roligt. Kan dere sende sikkerhedsvagter op? I løbet af minutter hørte hun nye stemmer uden for døren,
og deretter det aftagende lyden af Thatchers oprørte protester, mens han blev eskortet bort. Hun sank ned på sengen, mobilen fremdeles i hånden. Med en dyb pust tastede hun ind et nummer. Detektiv Morris, det er Sloane Ridley. Jeg tror, min ægtemand planlægger at flygte. Sloanes advarsel viste sig at være afgørende. Politiet klarede at arrestere Thatcher på flypladsen med en kuffert fuld af kontanter og et falsk pas i bagagen. Han havde tydeligvis planlagt at forlade landet, akkurat som hun frygtede. De næste ukene var en virvelvind af afhør, advokatmøder og retsdokumenter. Sloane samarbejdede fuldt med myndighederne, overlevede alt, hun havde opdaget om Thatchers operationer, inkluderet de detaljerede planene for Moreau Acquisition Strategy og andre tidligere ofre. Eftersom efterforskningen udvidede sig, blev omfanget af Thatchers bedrageri stadig tydeligere. Det var ikke bare et par velstående kvinder, han havde målrettet. Det var over et dusin gennem det sidste 10 år. Alle med samme profil. Vellykkede, enslige kvinder i 50'erne eller ældre, med betydelige ejendeler og, kanskje mest sårbart, et stort hjerte. Det er derfor, han aldrig tog det fysiske skridtet, forklarede Sloane til Delphine en eftermiddag, mens de sat i lobbyloungen på hotellet, hvor Sloane fortsat boede. Det var ikke bare for at undgå anklager om utroskab. Det var fordi, han vidste, at disse kvinder som dig, værdsatte følelsesmæssig forbindelse over fysisk tiltrækning. Ved at holde det platonisk, men intenst romantisk, skabte han et bånd, som føltes dybere. Delphine nikkede tankefuldt. Og når du stoler på nogen på det niveauet, bliver det lettere at stole på deres forretningsråd også, fuldførte Sloane. Hun rørte i tien sin. En speciel jasminblanding Delphine havde bragt tilbage fra en nylig forretningsrejse til Asia. Du skulle have set planerne hans for dit selskab. Det var imponerende detaljeret. Han ville have foreslået et joint venture først, noget let, men lukrativt. Efter succes med det, ville han have foreslået en større satsing, og gradvis ville han have positioneret sig for at tage kontrol over betydelige deler af din ejendomsportefølje. Men hvordan kunne han have gjort det, uden at jeg signede det over ejendelene? Spurgte Delphine. Thatchers specialitet er at strukturere aftaler, som ser gunstige ud på overfladen, men som indeholder skjulte klausuler og betingelser, forklarede Sloane. Han er en mester i finansiel illusion. Når det gælder dig specifikt, tror jeg, han var specielt interesseret i dit veldedighedsarbejde. Mine rimelige boligprojekter, men de genererer næsten ingen profit. Nøjagtigt. Men de kontrollerer store landområder i udviklingsregioner, som sandsynligvis vil se betydelig vækst i de kommende årene. Han planlagde at omdirigere disse projektene mod mere lukrative satsinger efter hvert, som han opnåede indflydelse. Delphine bleknede. De familierne, de ville have mistet sine hjem. Sloane nikkede alvorligt. Det er derfor, jeg måtte stoppe ham. Det handlede ikke bare om mig eller dig. Det var alle disse levende, som ville blive påvirket. En trykkende stilhed faldt mellem dem, før Delphine stille sagde. Du ofrede alt for at advare mig. Dit ægteskab, dit hjem, din økonomiske sikkerhed. Sloane trak på skuldrene, men følte tyngden af den nye virkeligheden hendes. Thatchers advokat havde allerede kontaktet hende om skilsmissen, han initierede fra fængslet. Alle deres fælles ejendeler var frosset af retten. Hun havde levet tilbage diamantarmbåndet og andre luksusvarer som bevis, eftersom de blev anset som udbytte fra svindel. Jeg mistede ingenting, som var ægte, svarede hun til slut. Alt var bygget på løgner. Senere den kvelden, alene i hotelsuiten, fik Sloane en telefon fra efterforskningsdetektiven. Fru Ridley, vi har identificeret en af flere ofre fra din ægtemands aktiviteter, sagde han. Nogen af dem går tilbage mere end 10 år. Vi ønsker, at de skal vidne i sagen, men mange er modvillige, skammer sig over at have blivet lurt. De burde ikke skamme sig, sagde Sloane bestemt. Thatcher er en mestermanipulator. Han målrettede kvinder, som var klokke,
succesrige og omsorgsfulde, ikke fordi de var let bytte, men fordi deres styrke og succes gjorde dem til værdifulde mål. Netop derfor ringer jeg, sagde detektiven. Vi tror, du kan hjælpe os. Disse kvinderne kan relatere til dig. Du er også et af hans ofre. Sloane blev stille et øjeblik, overrasket over, hvordan ordet offer traf hende. Hun havde aldrig set på sig selv slik. Altid den stærke, den som afslørte andres hemmeligheder. Aldrig den, som blev lurt selv. Jeg ved ikke, hvad jeg kan sige til dem, indrømmede hun. Bare sandheden, sagde han enkelt. Din historie. Næste morgen mødte Sloane 3 af Thatchers tidligere mål i et privat konferencerum på politistationen. En var en pensioneret kardiolog, en anden ejede en kæde af organiske dagligvarebutikker, og den tredje var en vellykket forlægger. Alle var elegante, artikulerede kvinder, som havde bygget imponerende karrierer, og alle havde faldt for Thatchers charme. Jeg brugte næsten 2 år på at komme over skammen, indrømmede kardiologen Dr. Eleanor Chen, mens hun holdt kaffekoppen med skælvende hænder. Jeg er uddannet ved Johns Hopkins, har udført tusindvis af hjerteoperationer, reddet utallige liv. Og likevel kunne jeg ikke se gennem hans bedrag. Fordi han var god til det, sagde Sloane mygt. Det var hans fuldtidsjob at lure mennesker. Han forfalskede dokumenter, skabte hele falske identiteter, havde medskyldige, som bekræftede hans løgner. Det værste var ikke pengene, sagde forlæggeren Angela Winters, en høj, elegant kvinde med sølvgråt hår. Det var tiden. Årene jeg investerede, troede vi byggede noget specielt sammen. Hun tørkede diskret en tåre. Jeg var 60, da jeg mødte ham. Jeg tænkte, at dette kunne være min sidste chance for selskab, for partnerskab. Sloane følte sin egen strube stramme sag. Jeg boede med ham i 6 år, sagde hun. Jeg var gift med manden og vidste vel ikke, hvem han virkelig var. Hun mødte blikket til hver kvinde rundt bordet. Men vi ved nå, og vi kan stoppe ham fra at gøre dette mod nogen andre. Etter hvert som dagene gik, overbeviste Sloane flere og flere af Thatchers ofre om at stå frem. Deres vidneudsagn, kombineret med bevisene hun havde samlet, byggede en sag, som selv hans dyre advokater ikke kunne modbevise. En måned ind i denne processen bad Delphine Sloane om at møde hende for middag på en stille, eksklusiv restaurant. Jeg går tilbage til Paris næste uge, kunggjorde Delphine over for retten. Forretningene mine kræver min opmærksomhed, og jeg har holdt mig borte for længe. Sloane kendte et stik af noget, som lignede på tab. I kaoset af skilsmisse og retssag havde Delphines stabile nærvær blivet en uventet kilde til komfort. Selvfølgelig, sagde hun og tvang et smil. Du har allerede gjort så mye. Lad mig betale for dette rummet. Faktisk, afbrød Delphine, ønskede jeg at snakke med dig om noget andet. Hun trak frem en elegant mappe fra væsken. Jeg har et forslag. Sloane åbnede mappen forsigtigt og fandt en detaljeret forretningsplan indi. Security Sentinels, læste hun fra øverst på dokumentet. Et nyt sikkerhedsfirma, specialiseret på at beskytte forretningskvinder mod finansielle og romantiske svindel, forklarede Delphine. Historierne, du har afdækket i denne sagen, har vist mig, at det er et betydeligt behov. Sloane skimmede gennem dokumenterne, øjnene udvidet sag ved detaljeniveauet. Dette er imponerende gennemtænkt. Jeg tilbyder dig en partnerrolle, sagde Delphine enkelt. Du har ekspertisen inden etterforskning. Jeg har kapitalen og forretningsforbindelserne. Delphine, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Du skylder mig ingenting. Dette er ikke veldedighed, insisterede Delphine med et roligt smil. Det er forretning. En god en. Tænk på alle de kvinderne, som har stået frem efter, at denne sagen blev offentlig. Hvor mange flere tror du, det findes, som fortsat er fanget i slike situationer? Sloane tænkte på Dr. Chen, Angela Winters og de andre. Stærke, kapable kvinder, som havde blivet lurt af mænd som Thatcher. Vi kunne virkelig hjælpe folk, fortsatte Sloane tankefuldt. Akkurat, Delphine nikkede. Og vi kunne begynde i Paris. Min by kunne bruge lidt amerikansk detektivekspertise. Tror du ikke? For første gang på uger
følte Sloan noget, som lignede håb svælde i brystet. Paris, En ny start, sagde delfinen. I byen for lys. Sloan strakte ud hånden og tog delfinens. Til nye begyndelser, da. Delfinen smilte og klemte hånden hendes. Til nye begyndelser. 2 år senere stod Sloan ved vinduet i sit nye kontor i Paris og så ud over segnen, som glitrede i eftermiddagssolen. Security Sentinels havde vokset fra en ambitiøs idé til et internationalt anerkendt sikkerhedskonsulentfirma med kontorer i 4 lande. Specialiseret på at beskytte velstående kvinder mod romantiske og finansielle svindlere, havde de allerede forhindret dusindvis af potentielle bedragere fra at lykkes. Sloan snudede sig fra vinduet, da døren åbnede sig, og delfinen kom ind, elegant som altid i en skræddersyet mørkeblå dress. Klar for eftermiddagssamtalen? Spurgte delfinen og holdt op en mappe. Vor potentielle klient vil være her om 10 minutter. Er dette den svenske forretningskvinden? Hun, som ejer vindkraftanlæggene? Sloan tog mappen og skimmede raskt gennem den. Ja, Ingrid Bergstrøm. Hendes assistent ringte i går. Hun er bekymret for en ny konsulent, som har kommet ind i livet hendes ganske pludselig. Delfine tog plads i en af de elegante stolene foran Sloans skrivebord. Lad Mike gætte, en charmerende mand, som pludselig dukkede op på et forretningsarrangement, som ved akkurat, hvad han skal sige, og som har vist uvanlig stor interesse for hendes virksomhed. Sloan løftede et øjenbryn. Delfine nikkede. Du begynder at høres ud, som om du har set dette før. Det har vi, svarede Sloan med et lille smil. Det er derfor, vi er så gode til at stoppe det. Delfinen studerede hende et øjeblik. Du ser anderledes ud i dag, bemærkede hun. Mere afslappet. Sloan trak på skuldrene let. Jeg fik brevet fra min advokat i morges. Thatchers anke blev afvist. Han forbliver i fængsel. Delfinen nikkede forstående. En afslutning, endelig. Ja. Sloan lænte sig tilbage i stolen sin. Det føles som om det sidste kapitlet endelig er færdig skrevet. Det havde været en lang rejse at komme hit. Efter Thatchers dom, 10 år for omfattende svindel og økonomiske forbrydelser, havde Sloan samarbejdet med påtalemyndigheden for at identificere og kontakte alle hans tidligere ofre. Overraskende mange havde stået frem, opmuntret af Sloans eget eksempel. De $50.000, som delfin oprindeligt havde betalt hende for efterforskningen, havde, på Sloans insistering, blivet den første af mange fond for at hjælpe mindre heldige ofre og genvinde ikke bare sine økonomiske ressourcer, men også sin tillid og værdighed. De kaldte det Phoenix Fund, et symbol på deres tro på, at selv fra asken af svig kunne noget nyt og vakkert opstå. Intercom-systemet på Sloans skrivebord summede. Fru Ridley, Fru Moreau, deres møde er her, annoncerede den professionelle stemme til deres receptionist. Sloan trykkede på knappen. Send hende ind, tak. En høj, elegant kvinde i 60'erne trådte ind i kontoret, klædt i en enkel, men åbenbart dyr, koksgrå dragt. Hendes lyse hår var samlet i en stram knude, og hendes klare blå øjne var vaksomt afmålt, da hun tog Sloan og Delfine ind. Fru Bergstrøm, velkommen, sagde Delfine, og rejste sig for at håndhilse. Jeg er Delfine Moreau, og dette er min partner, Sloan Ridley. Tak for, at dere tager imod mig på så kort varsel, sagde Ingrid med en let svensk accent. Min assistent sagde dere er de bedste i branchen, når det gælder denne typen situation. Vær så snil og sæt dig, inviterede Sloan, og gestikulerede mod stolen foran skrivebordet. Og ja, dette er vores specialitet. Hvorfor fortæller du os ikke, hvad som bekymrer dig? Ingrid satte sig og åbnede væsken sin, trak frem en elegant lærrenbundet dagbog. For omtrent 2 måneder siden mødte jeg en mand ved navn Daniel North på en energikonference i København. Han præsenterede sig som en konsulent specialiseret inden fornybar energi og klimapolitik. Hun åbnede dagbogen og tog frem et fotografi. Her er han. Sloan og Delfine udvekslede blik i det. De studerede billedet af en stilig mand
i 40'erne med sølvgråt hår ved tindingene og et charmerende smil. Lad mig gætte, sagde Sloane. Han er usædvanligt veltalende. Husker hver detalje, du nogen gang har fortalt ham. Sender tankevækkende gaver relateret til dine interesser og har en fascinerende baggrundshistorie, som involverer nogle dramatiske personlige transformationer. Ingrid blæknede lidt. Hvordan vidste du det? Fordi mænd som ham følger et mønster, forklarede Delfine mygt. De er eksperter på at identificere, hvad du værdsætter. Ikke bare økonomisk, men emotionelt, og præsentere sig selv som det perfekte komplementet til dit liv. Sloane lænede sig fremover. Han har trolig ikke gjort nogen fysiske fremstød. Nej, svarede Ingrid, tydeligt overrasket. Han siger, han værdsætter vor intellektuelle forbindelse for højt til at komplicere den for tidligt. Det var faktisk en af tingene, jeg beundrede i begyndelsen. Men nu, opmuntrede Delfin. Nu begynder han at stille spørgsmål om min virksomhed, foreslår potentielle partnerskab, investeringsmuligheder. Hun mødte Sloanes blik direkte. Min instinkt siger, at noget ikke stemmer, men han er så overbevisende, så grundig. Sloane nikkede forstående. Du er ikke alene, Ingrid. Disse mændene er mestermanipulatorer. De målretter sig ikke mod naive eller letlurte kvinder. De søger specifikt intelligente, succesrige, observante kvinder som dig. Hvorfor? Spurgte Ingrid, forvirret. Skulle ikke det gøre deres job vanskeligere? Tværtimod, svarede Delfine. Deres præmis er, at jo mere intelligent målet er, jo mere vil de stole på sin egen dømmekraft, når de først er overbevist. Og jo mere velstående og succesrig du er, jo større er udbyttet, fuldførte Ingrid og nikkede langsomt. Jeg forstår. Vi kan hjælpe dig, sagde Sloane, og tog frem en kontrakt fra skrivebordsskuffen. Vor første prioritet vil være at verificere eller modbevise din mistanke. Hvis denne Daniel North er hvem han hævder at være, vil du få ro i sindet, og hvis ikke, vil vi beskytte dig og dine ejendeler, fuldførte Delfin, og sørge for, at han ikke kan gøre dette mod nogen andre. Efter at Ingrid havde forladt kontoret med en senior kontrakt og en aftale om mødes dagen efter, blev Sloane og Delfin siddende i en komfortabel stilhed. 2 år med partnerskab havde formet et bånd mellem dem, som gik dybere end bare forretninger. De havde blivet venner, fortrolige. En støtte for hver andre gennem de mange udfordringerne, de havde mødt undervejs. Endda en, sagde Delfin til slut, med et lille suk. Endda en, vi kan hjælpe, korrigerede Sloane. Hun rejste sig og gik til vinduet igen, så udover Paris i skumringen, lysene begyndte at tændes over byen. Ved du, nogle gange tænker jeg på, hvor anderledes mit liv kunne have været, hvis du aldrig havde kommet til kontoret midt den dagen. Du ville have opdaget sandheden om Thatcher før eller senere, sagde Delfin, og kom for at stå ved siden af hende. Du er for intelligent til at have blivet holdt i mørket for altid. Kanskje, indrømmede Sloane. Men ville jeg have haft modet til at gøre noget med det, og miste alt det, jeg troede, jeg havde? Du undervurderer dig selv, sagde Delfine mygt. Du viste mere mod end nogen anden, jeg har kendt, da du afslørte din egen ægtemand for at beskytte en fremmed. Sloane smilte og lagde en hånd over Delfins. Du var aldrig virkelig en fremmed. Tror du på skæbnen, Delfin? At nogen møder er ment at ske? Jeg tror, svarede Delfin tankefuldt, at når gode mennesker mødes, kan noget vakkert opstå fra selv de vanskeligste omstændighederne. Hun klemte Sloanes hånd. Se på os. Fra asken af svig har vi bygget ikke bare en virksomhed, men et fællesskab af styrke. Sloane tænkte på alle kvinderne, de havde hjulpet, alle svindlerne, de havde afsløret, al værdighed, de havde hjulpet med at genoprette. Hun tænkte på, hvordan hendes egen smerte havde blivet transformeret til et formål, som hjalp andre. Ved du, hvad jeg plejer at sige til nye klienter nu? Sagde hun til Delfine med et lille smil. Mit største tilfælde var at afsløre manden, som delte sengen min i 6 år. Men min største belønning var ikke de $50.000.
Det var venskabet, som blev født fra asken af svig. Delfine smilte varmt. Og vi har bare begyndt, min ven. Tænk på alle dem, vi fortsat kan hjælpe. Udenfor vinduet havde Eiffeltårnet begyndt at glitre i mørket. Et fyrtårn af lys, som skinte over byen. For Sloane var det et perfekt symbol på hendes rejse. Fra mørket af bedrag til lyset af sandhed og fornyelse. Diamantarmbåndet Thatcher havde givet hende for så længe siden, havde aldrig skinnet så klart, som det naturlige lyset hun nå følte i sit hjerte. Lyset af autentisk venskab, ærlig arbejde og ægte mening. Til nye begyndelser, hviskede hun. Ord, som havde blivet et mantra for dem begge. Til nye begyndelser, svarte Delfine, og til vejen videre. Sammen vendte de se fra vinduet, klare til at møde morgendagen og alle mulighederne den bragte. Ikke som ofre for fortiden, men som arkitekter af sin egen fremtid. Hvis du likede denne historien, tryk liker og abonner på kanalen. Det er en enkel handling for dig, men betyder utrolig mye for mig. Like gerne igen en kommentar om, hvad du syntes. Tusind tak for selskabet og kaffen, og vi ses i næste historie.